En stjerne faldt, en ule skreg, der er ild i månen, den er nærmest, hvad man altså kalder tolv. Og her sidder jeg, der sidder du, det er logisk, men der er den forskel, jeg er varm, og du er kold. Et lille kys eller to, det må der til. Se nu til at det er mod.